Vi er tilbage igen med episode 10 af Kongernes af Premier League, mine damer og herrer. Som I kan se på skærmen her, som jeg nævnte i sidste episode, i slutningen af sidste episode, så har vi altså kampen mod Malmö i Champions League, som er utroligt vigtig for os for at gå videre. En sejr her, en sejr her, er fuldstændig absolut ikke under nogen omstændigheder godkendt. Så jeg tænker, at vi skal stille op med absolut stærkest mulighedsopstillinger. Faktisk har vi hurtigt fået en lille en her fra Thiago Silva, der siger, at han åbenbart gerne helst vil spille kamp mod Malmö, helst ikke vil bænkes. Ja, lad os sige, jeg vil overveje det. Vi ser på, hvad der sker i hvert fald. Om ikke andet, jeg tænker faktisk bare, at vi skal bare hoppe direkte i gang med kampen. Og den her opstilling, den har vi altså her med Mendy på kassen, Kyle Walker, Rüdiger og Thiago Silva får lov til at starte nede der forsvar her, sammen med Marcos Alonso på venstrebacken. Spinazzola, han var rimelig træt, derfor tænker jeg, at det giver god mening at lade Alonso spille den her kamp. Det er trods alt også kun Malmö, vi skal møde. Vi har Kanté, Goretzka på den defensive midtbane, Hazard har også på en offensiv, Werner Lukaku op foran. Det er, som det plejer at være. Skal vi ikke bare komme i gang med kampen? Ui, den tager vi da lige der. Timo Werner, Kai Havertz her. Oh my god, en god chance. Jeg var slet ikke forberedt på den. Så er der altså gode muligheder her, og den skal måske have lidt mere fart på, men Havertz får den med her alligevel. Skal være 1-0 her, Kai Havertz, og det bliver der også. Come on, man. 20 minutter spillet. Han havde en god chance efter 10 minutter. Fik desværre ikke det maksimale ud af det, men den her gang, der står der altså ikke fejl. Han laver lige en okay. Han laver en fuldstændig vanvittig jubelting. Fair play. Sådan, Lukaku, han er unleashed her, 1-1 mod keeperen, og der skal være 2-0, og det gør der da også, det er let's go Lukaku, fantastisk afslutning med højre skøjten, og det er Werner igen, Werner med assisten, han fungerer, så det er lige præcis det, han bruger ham til i angrebet, der han skal have den, han skal have den med de rigtige løb, spilleren Lukaku, altså prøv at se, spiller forsvaret fuldstændig ad, og afslutningen der, jamen altså, det er kynisk. Godt spillet det her, Kai Havertz. Trækker ind i banen. Timo Werner får den her. Og I prikker den lige videre til Lukaku. Og så skal det være 3-0. Come on, man. Sådan der. Jeg aner stadig ikke, hvordan vi tabte til Malmö 1-0 i den første kamp. Jeg ved ikke, om jeg har simuleret, eller om jeg har spillet kampen. Hvad fanden jeg har lavet. Men altså, nu er det tydeligvis endelig et problem. Hvad er det for en jubelscene, jeg kommer til at lave? Det var bare overhovedet ikke det, jeg prøvede på. Nå, men altså 3-0 står den her. Det er så sikker en sejr, som det her overhovedet kan være. Der er... Og nu skal jeg vise på, hvad jeg siger, men altså... Jeg tvivler på, at vi smider den her nu. Og der bliver også ført af lige bagefter. Jeg tænker faktisk ikke, der er nogen grund til, at jeg spiller den her kamp færdig. Altså ikke, at jeg har tænkt mig bare quit kampen, men altså, jeg mener selvfølgelig, at jeg simulerer resten af kampen. Og vi kan lige så godt lave nogle udskiftninger også. Lad os smide en Saúl ind. Lad os få Mason Mount ind. Og lad os få en Pulisic ind. Har vi 5 udskiftninger i Champions League? Jeg kan faktisk ikke huske. Vi skal godt bruge dem alle sammen så. Nej, okay. Så er de udskiftninger lavet, og så tænker jeg, at vi springer til resultatet. Lad os gøre det. Please, hvis vi har smidt en 3-0 her. Okay, fint nok. Jeg elsker, hvordan hver gang jeg simulerer resten af kampen, så slutter den bare på det resultat. Legit, der sker aldrig mere. Den sluttede bare. Så fint nok, vi tager det. 3-0 sejr over Malmö, altså det kan noget. Jeg kan se, at vi har den næste kamp her mod Burnley, og jeg tænker, hvis der er en kamp, der skal simuleres i den episode, så er det i hvert fald den, fordi prøv lige hurtigt at tjekke vores kalender. Efter det, så har vi altså Leicester, vi har Juventus i Champions League, vi har United som de tre næste kampe ud over Burnley. Så I mean, det er ret oplagt, at det nok er den, vi simulerer, så vi kan spille nogle af de andre i stedet for. Så det tænker jeg, vi gør. Holdopstillingen, den har vi her. Det er den, hvad jeg kalder den stærkeste holdopstilling, vi har. Det er med Mendy på kassen, Kyle Walker, Rüdiger, AC, Spinazzola nede i forsvaret. De to er tilbage. Kanté, Goretzka på midtbanen, Havertz og Hazard på offensiven. Werner og Lukaku op i angrebet. Det er for mig set det stærkeste hold, vi har. Selvfølgelig ratingmæssigt kan du godt sætte Thiago Silva ind i stedet for AC. Så får du den 3-5 rated ind i stedet for, men jeg foretrækker at bruge AC. Selvfølgelig også fordi han er dansker. Come on. Men ja, det holdet, altså det skal være godt nok til at slå Burnley. Jeg ved godt, at jeg kunne måske spare nogle spillere. I guess. Jeg tager bare ikke nogen chancer her. Lad os få simuleret den her kamp. Det var ikke så godt. Burnley scorede på deres første angreb. Jesus Christ. Ej, det er så smukt. Der skal være kasse. Hold kæft, et opspil. Det var bing bong, bing bong. Okay, det lyder åndssvagt. Shout out til det der meme. Ja, det gik stærkt hele vejen igennem. Fantastisk opspil. Lækkert mål. Ej, hvor det smukt. Hvor det smukt. Lukaku gør det tur. Come on, man. We back. We back. Come on. Ej, hvor det smukt. Det skal være 3-1 nu. Come on, Lukaku. You know it. Oh my days. 2 basser, manden. Nu. Efter en halv time. Lækker måde at forvente det her på i hvert fald. Jeg tænkte, da Burnley kommer foran 1-0, tænker jeg, åh, no. Ikke på den her måde. Også fordi vi bare stiller stærkeste holdopstilling. Så det har været lidt nederen, hvis jeg bevidst gik ind og stillede med stærkeste hold. Og så vinder vi ikke engang. Så er det bare sådan, så kan vi godt bare stille med reserverne anyways. Så ja, det er lækkert det her 3-1. Den satser jeg på, vi holder. Det er ikke så godt spillet. Nej, hvor er det godt spillet igen. Jeg ved godt, at man kan kun se det sådan ovenfra, men bare den måde, det ser så flydende ud med nogle hurtige bum-bum, 1-2 outlet-banger fra den ene side til den anden. Det er så smukt. Ashley Barnes eller springer dem på 1-0 hurtigt, men så er det altså Werner, Lukaku, Havertz, der kommer op. 4 basser. Ja, det er så godt som sikret det her. Men igen, jeg vil lige hurtigt lave de her udskiftninger, mens jeg husker det. Jeg kan se, Hazard har fået et gult kort, så han kan lige ryge ud her. Så smider vi en Saúl ind, og vi smider en Kovacic ind. Let's go! Og jeg tænker samtidig, altså, lad os bare springe til resultatet. Jeg har lige lavet det udskiftninger der. Der er ikke nogen grund til, at vi sidder og kigger med, fordi den er afgjort. Selvfølgelig det her med husk på, som jeg siger, når jeg simulerer en kamp, jeg må gerne gå ind i kampen selv og spille, men det er først, når første halvleg spillet. Så hvis vi kommer bagud 3-0 efter sådan 30 minutter, jamen så er jeg nødt til at vente indtil der er halvleg, til det jeg så må tage over. De scorede simpelthen igen. Okay, Peters, puha. Ja, godt det ikke blev til mere end det her, for de havde simpelthen 2 afslutninger. Vi havde 4, eller altså de havde 2 chancer, vi havde 4 chancer. Vi vandt 4-2, så. Ja, det er altså, det er fantastisk. Det er en chancefattig kamp, men shit, begge hold var åbenbart utrolig kyniske. Det er fair play. Og med den målfest i bagagen, så står vi altså over for netop Leicester på 3. pladsen. Så det er ikke nok med, at det bare er et svært hold, vi møder. Det er faktisk en potentiel konkurrent. Hvis vi taber den her kamp her, så ligger de kun 2 point bag os. På i stillingen. City 3 point bag os, så de kan også indhente os, hvis vi taber her. Så det er faktisk en sindssygt vigtig kamp, det her. Og holdopstillingen, den har vi her. Vi kører Mendy på kassen, så kører vi Walker, Spinazzola ud på de 2 backs. Og lidt sjovt faktisk, jeg har Rüdiger selvfølgelig ind i forsvaret, men Thiago Silva, synes jeg faktisk gjorde det rigtig fint for os i denne ene kamp, hvor jeg netop spillede med ham mod Malmö. Jeg synes, at han var super dygtig, så jeg tænker, hvorfor ikke bare give ham chancen igen her mod Leicester. Goretzka, Kanté udgør som altid den defensive midtbane, Havertz og Hazard udgør som altid den offensive midtbane, og angrebet som altid også udgjort af Werner og Lukaku. Det er godt træk. Det er gode ting. Det er gode ting, han laver der, Ndidi. Men de er godt taget. Det er så godt et træk, Lukaku. Der skal være 1-0 her, man. Come on. Jeg ved ikke, om jeg gør det forkerte. Om jeg skal tage den til dig på absolut bedre. Den skal vi i hvert fald score på, ligegyldigt hvad det er. Jørgens Bakkel. Timo Werner, kom nu, mand. Vi tager det. Let's go. Timo Werner af alle spillere løber ud og... Hey, hvorfor kan jeg ikke få lov til at gå ind og kramme? Jeg vil gå ind og kramme... Okay. Jeg vil gerne ud og kramme Hazard, det fik jeg ikke lov til. Men den ligger i hvert fald lige, hvor den skal det der indlæg der, Timo Werner. Der står lidt 5 spillere rundt om ham. Han står helt fri alligevel. Hætter den ind. 1-0 til os. Det er så godt spillet det her, Timo Werner, der skal være 2-0, mand. Kom nu, hold kæft, hvor er det der godt spillet. Hvor fanden får... Hvor kommer det fra? Hvor kommer det fra der? Kæft, det kører lige pt. Altså, også selvom jeg ved godt, at jeg kunne sætte den op på ultimativ, men selv på legendarisk plejer jeg ikke at have det så let her. Altså, vi flyver lige pt. Det er fantastisk der, og ikke mindst også et fantastisk mål af Timo Werner der. Det er altså en afslutning, der vender noget. Det er godt spillet, det er godt spillet. Hold da kæft, okay, jeg nåede kun lige at sige, at vi var flyvende. Men så kommer Leicester lige pludselig op, ud af ingenting. De ikke har haft en skid i hele kampen her, udover lige den allerførste chance, ellers har vi domineret fuldstændig. Der skulle der så alligevel ikke mere til end, ja, en lidt dum boldtaber også, og ja, lidt en gave fra Mendy, let's be real. Det er lidt en gave. Her bliver det så til her. 2-1 til os. relativt fortjent, men vi skal alligevel lige... Det der mål, Leicester scorede lige der til sidst, var en reminder om, at vi måske lige burde tage os lidt sammen. Jeg skal lige huske at holde fokus lidt endnu. Så jeg tænker ikke, det er nødvendigt at lave nogle udskiftninger endnu, men, lad os da lige holde øje med det alligevel, som kampen skrider frem. Godt spillet. Havertz. Øj, det er så smukt, det der Havertz. Fortsætter. Indlægget der. Nej, der skal bare være en... Hvorfor sætter han ikke foden på? Hvorfor sætter han ikke foden på? Oh my fucking god, en chance det der, det var. Det er godt lavet. Det er så godt lavet det her. Lukaku, han er helt fri indenfor. Han skal bare have den, og så ligger den bag ham. Der ligger den bag ham. Det er 2 gange i træk nu. Vi har haft sådan en god chance, hvor vi bare... Der mangler bare lige lidt skarphed til det sidste. Det er godt spillet til gengæld. Kai Havertz her. Oh my god, en redning af Schmeichel. Hvad foregår der? Okay, der er 20 minutter tilbage. Jeg er sådan lidt et eller andet sted. Ja, vi kan godt prøve at forsvare den hjem, men jeg føler egentlig også, at vi har lidt alt spillet. Altså, vi kan lige så godt gå op og score til 3-1. Så det er sådan lidt en blanding af, hvilke udskiftninger vi skal lave nu. Om det skal være for at køre den hjem, eller for at hente sejren. Jeg tænker, at vi skifter Reece James ind. Det var min plan ligegyldigt hvad, så han også får lidt spilletid, som vi kan se, hans moral er. Ja, han er ikke meget tilfreds, eller meget glad ligesom de andre. Han er kun tilfreds. Skal vi gerne have lidt op igen. Og så kunne vi kunne skifte en Pulisic. Han kunne være fantastisk her til sidst. Bare en mand, der kan løbe nogle meter her til sidst. Nu hvor Lukaku, han er helt færdig. Altså. Og skulle man så ikke også lige smide en... hvad fanden skulle man ikke gøre i stedet for? Måske en AC i stedet for... I stedet for Rüdiger. Kæft, det er godt spillet! Oh my god, den gik hele vejen igennem til Timo Werner. For det første jo ikke engang i nærheden, da jeg parrede den hen, men også bare det, at den kommer igennem. Det var en god mulighed. Åh, det er ikke godt det her. Det er ikke godt, Pereira. Åh, det er heldigt, han er langt om at få bolden taget ned. Indlægget, den ligger så... Der er no fucking way, det der lige skete. No fucking way, det er lige sket. Det er tyveri på højeste plan. At han overhovedet kan få lov til at score der. Hvad fanden laver... Hvad laver Mendy? Hvad laver Mendy? Oh my god, jeg brækker mig. Nej, jeg fucking brækker mig over det her spil. Spørgsmålet er, om der blev fløjtet af her. Der spillet 3 minutter. Spiller den tilbage i Leicester, der blev fløjtet af. Det er simpelthen, I'm sorry to say, det er det fucking til grin. Hold kæft, hvor er det til grin. Vi har legit alle spillet i hele kampen. Leicester har, de har lige en mulighed lige i starten, som faktisk var virkelig god. Men nu er det så har de legit ingenting. Og begge deres mål er de sygeste drops fra Mendy. Jeg har slet ikke ord. Det er fuldstændig vanvittigt det der. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er fuldstændig styr på dem. Det der. Hvad laver Mendy? Men det her. Well, først og fremmest, hvorfor er der ikke nogen, der dækker Madison op? Hvad laver Goretzka? Goretzka lader ham bare... Okay, sorry to say, men det er også bare... Altså, hvad skal jeg gøre anderledes her? Jeg går ud og presser manden. Og jeg går ud fra, at mine spillere vil følge med Madison. Goretzka, han står bare og glor og tænker, ja, Madison, du får bare lov til at løbe. Men... Bro, hvad laver Mendy? Oh my god, det er for sygt. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg har ingen ord. Det er teori på højeste plan, men sådan er det. Anyways, vi har en kamp her mod Juventus, som kommer til at blive formentlig ret afgørende. Hvis vi vinder her, så er vi... Vil mere eller mindre sikret, jeg faktisk ikke lige helt finde ud af matematikken dernede, men en sejr her vil virkelig, virkelig hjælpe. Hvis vi taber, så kan det godt blive spændende. En uafgjort vil egentlig også være, det ved jeg ikke. Igen, jeg har faktisk ikke rigtig styr på det, men faktum er bare, vi har en kamp her mod Juventus, en stor kamp i Champions League. Altså helst, så skal den vindes. Og ja, jeg har droppet lidt af en bombe her. Jeg har simpelthen valgt at smide Kepa på kassen. Sorry to say, det der fra Mendy før, det var fucking elendigt. Og det skal bare straffes. Sorry to say. Kepa, han får lov til at få chancen her. Jeg magter ikke se på det der fra Mendy. Det er for dårligt. Kepa, han får chancen. The man himself, the legend himself, får lov til at starte ind på kassen. Der er resten af holdet, det er mere eller mindre, som plejer at være Walker, Rüdiger, Silva, Spinazzola. Silva får det igen lov til at starte. Synes jeg, han gjorde det fint mod Leicester. Så why not? Ikke bare fortsætte med ham. Goretzka, Kanté på den defensive. Hazard, Havertz på den offensive. Werner, Lukaku op foran. Der er ikke, altså problemet er også, at jeg har ikke så meget andet at skyde med faktisk. Det kan være, at vi skal kigge på nogle andre options her når januartransfervinduet begynder. Det kunne være en mulighed. Anyways, skal vi bare komme i gang med kampen. Oh my god. Det... Holy shit, en chance det var. Men... Kan vi ikke? Kepa. Let's fucking go, my guy. Kom nu. Det er en god bold. Kepa igen. Kepa for fanden, det er fandme jorden, det der, mand. Godt vundet. Goretzka. Lukaku, der skal være 1-0 her. Come on, mand. Come on. Ah, det er skidt. Det er ikke så godt, det her. Hvad er det for en clearing? Hvad er det, der foregår? Hvad er det, der foregår? Okay, der skal virkelig nogle andre boller på suppen, for det der, det er fandme elendigt at se på. God mulighed her, Havertz. Lukaku, det er så heldigt. Det er så heldigt, men vi tager det. Vi har brug for alt held, vi kan få lige nu, fordi vi spiller ikke godt. Også lige før, altså generelt i kampen her mod Juventus, har vi været presset fuldstændig i bunden. De har haft nogle gode chancer. At vi får de der mål der, det er så utroligt vigtigt, når vi endelig får chancerne. Også fordi Lukaku skyldte en. Han havde faktisk en god mulighed, før han skulle have scoret på. Men den der, det er godt lavet indlægget helt bagerst til Kai Havertz. Ligger han stille og roligt for fødderne af Lukaku, der selvfølgelig ikke brænder fra 1 meter. Og Goretzka, det er godt det her. Come on, Goretzka, der skal være kasse her. Kom nu, man, hvor det er vigtigt. Han skyldte altså også en. Jeg vil faktisk sige, det der med, at han slet ikke dækkede op for Madison i kampen før, det fik mig til at være sådan lidt. Jeg overvejede fandme også at smide ham på bænken i den her kamp, det ligesom jeg gjorde med Mendy. Det gjorde jeg så heldigvis ikke, kan vi sige, fordi han scorer her. Igen Werner, ligesom jeg nævnte før i kampen imod, var det Malmö eller var det Burnley? Den her, når han får bolden i de her positioner her, sender den bare afsted i dybden. Endnu der sidst Timo Werner, og den der afslutning der, jamen den fejler jo absolut ingenting. Ej, det er godt spil. Jeg prøver at trække offsiden, det virkede ikke helt, men Kepa, det er fucking vanvittigt, han tager den her igen. Hold kæft, hvor har han egentlig spillet godt, Kepa. Okay, kan vi lige nå en sidste mulighed? Please ikke før i dag, dommer. Please ikke før i dag. Stik den, jeg skulle have trykket noget før. Vi er enige om, der blev ført af, fordi der ville være offside, right? Ej, okay, der er kæmpe offside. Der er kæmpe offside. Thank fucking god. Jeg troede faktisk lige, dommeren bare førte af, fordi der bare var pause, men det er så fordi, der var offside, og så kunne de ikke ført af. Okay, puha. Jeg troede lige, anyways, jeg skulle have spillet ham lang tid før, for at få muligheden der. Men sådan er det. 2 står der ved pausen her, og det er altså... Det er ikke fordi det er super fortjent, det er bare Kepa, der har lavet en masterclass indtil videre. Kepa, jeg ved ikke hvor fanden det kommer fra, men vi tager det gerne. En halv time tilbage, en halv, der har ikke været de store chancer endnu faktisk, så må ikke at vi bare lige skulle få lavet et par udskiftninger her, nu vi er i gang. Reece James i stedet for Kyle Walker, tænker vi smider en Saúl ind her, og måske vi skulle køre en Kovacic. Ja, lad os gøre det. Jørgen sparket her. Den ligger sgu ikke så dumt igen til Werner. Det er en god mulighed her. Dybala. Der skal være offside der. Der var ikke offside. Nej, det er løgn. Oh my god, Kepa, what a save. Hvordan var der ikke offside? Det var sådan meget bevidst, at jeg trækker offsiden, og så er der slet ikke offside. Det forstår jeg ingenting af. Men den der afslutning der, den havde altså kurs mod topcorner. Heldigvis, så stod Kepa i vejen. Ja, nu skal der altså bare holdes på bolden. Ikke nogen dumme boldtab her. Stille og roligt. Lukaku, han er i dybden der, og så smider jeg så bolden væk alligevel. Jeg siger ingen dumme boldtab, så tager jeg chancen. Heldigvis bliver der fået af lige bagefter. Vi vinder altså 2-1 her, og det er ikke... Altså jeg vil sige så meget. Hvis det faktum, at Leicester fik et point med fra kampen før. Hvis det var et kæmpe tyveri, så det er godt nok også lidt af tyveri. Det var i hvert fald, vi var i hvert fald ikke uheldige, lad os sige det sådan. Den her kamp, der var heldigvis med os. Juventus sad fuldstændig på det. Det er ikke fordi, vi blev sådan domineret. De havde bare mange chancer. De kom utroligt let frem til chancer, som I kan se her. 12 skud mod vores 4. 3,6 expected goals. Vi havde kun 1,7. Alligevel vinder vi 2 her. Det er virkelig ikke uheldigt. Men altså, hey, vi tager det gerne. Som vi kan se her, en basse var det vist af Lukaku, right? Og og Goretzka, ja, som blev skiftet ud. Et enkelt assist af Timo Werner også. Åbenbart ikke et assist af Havertz. Jeg troede, det var ham, der hættede den ned til Lukaku. Det var der så åbenbart ikke. Det var faktisk bare en Juventus-spiller selv, så ja, endnu et tegn på, at vi var ret heldige her. Jeg vil sige, at den næste kamp, vi har her, den er så heller ikke let. Det er som sagt mod Manchester United, men jeg tænker først, det bliver i næste episode. Jeg tænker nemlig, at vi holder den her. Så det er alligevel 4 kampe, vi kommer igennem den her episode her. Og mindst ikke også, fordi jeg generelt bare lige har lidt travlt i PT, så hvis jeg skal nå at have den her video ud allerede altså den dag, hvor I ser videoen, så er jeg nødt til at stoppe det her, ellers så når jeg det faktisk ikke. Så derfor, mine damer og herrer, så var det altså det for den her episode her af Kongernes af Premier League, episode 10. Let's fucking go. Vi er altså lige ved at være færdige med november. Vi går ind i december sjovt nok i spillet selvfølgelig, i det her ret hårde juleprogram, som kommer til at blive super interessant at se, hvordan vi kommer igennem det. Kampen mod United næste episode bliver i hvert fald utroligt spændende. Så ja, mine damer og herrer, andet jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.